For at forstå de forskellige måder, naturvidenskaben kan hjælpe reproduktion, er det vigtigt at forstå, hvordan reproduktionen fungerer for begge køn, fordi grunden til sterilitet er lige stor ved mænd og kvinder. De vigtigste faktorer i kvindens reproduktive cyklus er hypofysen, æggestokken og livmoderen. Deres aktivitet er tæt forbundet. Hver måned udskiller æggestokken et enkelt æg. Et fænomen kendt som ægløsning. Fænomenet opstår efter en række komplekse interaktioner mellem hypofysen, livmoderen og æggestokken. Hypofysen bliver kontrolleret af en lille del af hjernen ved navn hypotalamus. En ny menstruationscyklus begynder, når nervecellerne i hypotalamus udskiller et hormon kaldet gonadotropin udskillerhormon, eller GnRH, ud i blodkarrene, der omgiver hypofysen. Stimuleret af impulser fra gonadotropin udskillerhormon, udskiller cellerne i hypofysen et andet hormon, follikelstimulerende hormon, eller FSH. FSH transporteres via blodet til æggestokkene. Her stimuleres formationen og udviklingen af folliklen i en af æggestokkene. Folliklen består af et æg, nogle omgivende celler, der sekrerer østrogen og væske. FSH hjælper ægget med at modnes og forbereder det til frigivelse. Mens folliklen modnes, forhøjes frigørelsen af GnRH. Dette medfører stimulering af hypofysen, som derefter udskiller et nyt hormon, som skal indvirke på æggestokken. Dette hormon hedder luteiniserende hormon, eller LH. Hen imod midten af cyklussen er der pludselig et forhøjet niveau af LH i blodet. Dette fungerer som signal til ægløsningen. Få minutter efter ægløsningen bliver ægget ledt igennem den frynsede åbning af æglederen. Dette bliver starten på en rejse, som vil tage 5-6 dage igennem lederen, og som vil ende i hulrummet i livmoderen. Efter ægløsningen bliver resterne af folliklen til et gult legeme kaldt corpus luteum. Cellerne fra corpus luteum danner hormonet progesteron, som forbereder livmoderen på en ny graviditet. Overfladen af livmoderen, også kendt som livmoderslimhinden, ændrer sig i forhold til hormonniveauet i blodet. I den første halvdel af menstruationscyklussen, kendt som follikulær fase, dannes der stigende mængder af østrogenhormonet, hvilket fremmer evnen til regenerering på livmoderslimhinden. Efter ægløsningen sker der flere vigtige ændringer på livmoderslimhinden. Disse ændringer gør den klar til at modtage et befrugtet æg. Ændringerne bliver skabt af den stigende mængde af progesteron fra corpus luteum. Dannelsen af progesteron finder sted i flere dage. Men hvis ægget ikke bliver befrugtet inden for denne periode, forfalder corpus luteum, og faldende mængder af progesteron og østrogen udgyder livmoderslimhinden som en del af den menstruelle cyklus. Og så starter cyklussen forfra endnu en gang. Hvis ægget bliver befrugtet, forekommer der ingen menstruation, da corpus luteum bliver ved med at være aktiv og fortsat danner progesteron i de første 2 måneder af graviditeten. Derefter sker der endnu talrige ændringer for at hjælpe de kommende foster.